Hej igen. Ja, velkommen tilbage efter Tour Jeg håber, jeg står min cykel, det er min yndlingscykelrytter, Cadel Evans. Han er godt nok flot ben. Han tænder på ben. Cadel Evans. På ben. Wow. Så du hans cykel? Jeg elsker cykler. Jeg så den fuldstændig flot. Flot blå farve. Og det hele. Men det er ikke det, det skal handle om, Ole. Den er gul. Nej, okay, Ole. Jeg tror vist godt lige, jeg ved mere om Cadel Evans, end du gør. Nej. Okay. Han er barn. Ole. Jeg har været en stor fan af Cadel Evans de sidste 7 etapper. Tror ikke godt, jeg ved det. Nej. Jo. Okay. Undskyld. Ja. Men, Ole. Okay. Og jeg kan se mig selv i de her solbriller. Kan du se dig selv, Ole? Ja. Okay. Det er fordi, at jeg hælder den sunglass med et spejl. Har du nu fået det på? Har du nu fået spejl i den? Ja. Hvor har du gjort det henne? Jamen, det har jeg købt det med. Har du købt den med det? Ja. Nej, jeg tror, der var noget med, jeg lavede nede ved hende der Inge-Lise. Ole, hun hedder Inge-Lise i 2 ord. Ikke Inge-Lise. Inge-Lise. Nå. I 2 ord. Okay. Og jeg vil godt have noget drik, når vi er færdige, for det går nok varmt herinde. Vil du have med den der? Jeg har med den der her. Og alt det lyser mig lige i hovedet. Jeg tror, den har der 40 grader herinde, Ole. Det er varmt. Det er 40 grader eller sådan noget. 40 grader, det er meget. Jamen, Ole, fuldstændig fuldt mærket. Det er helt varmt. Men det er lidt flot halsen. Den er helt gal. Den er gal, Ole. Jeg er fuldstændig enig, Ole. Du kan næsten ikke snakke mere. Ej, Ole, nu stopper vi begge to. Jeg ved godt, det skal handle om damer. Ja, skal nogle damer. Ja, skal det ikke være alt muligt andet. Nej, okay, det er du fuldstændig ret i, Ole. Så luk Frankrig. Men jeg kan lugte Frankrig. Ja, jeg kan godt lukke Frankrig. De har nogle gode parfumer. Nej, Ole, kan du slet ikke fatte den? Nej. Var du slet ikke klar over, at de her, de var fra Frankrig? Var du slet Nå, ikke ja, klar det over er det? franske kartofler. Ja, var du slet ikke klar over det, Ole? Nå, det var faktisk god. Jamen, det var... Jeg ved det godt. Håber I griner hjemme bag skærmene. Det håber jeg i hvert fald også. Jeg har lige gjort mig så med... Jeg fortalte den faktisk godt til min mormor sidste dag. Så de har franske kartofler. Det gjorde vi. Vi fik faktisk franske kartofler. Rigtig gode endda. Rigtig gode endda. Og jeg ved, fra en fransk kartoffel, de er i halsen, Ole. Men det? Så tænkte du skulle hænge 114. Det ved jeg ikke. 114 efter en ambulance. Det går galt så. For helvede, Ole, kan du huske, dengang vi ringede 115, forkert nummer. Vi ved Ja. ja. Uden at godt, det er 114. Ja, lad os tænke, hvad det skete bare. Jeg ved det sgu heller ikke. Det var dengang, du fik en blodskade i halsen, Ole. Ja, du skal ikke trække vejret. Det var helt... Og jeg blev sgu nødt til at prøve bare at hjælpe dig, men jeg kunne sgu ikke, så jeg ringede efter 115, men jeg kunne ikke få fat i 115. Så jeg ringede efter din bedste veninde, Inge-Lise. Inge-Lise, som fik den banket ud af det, Ole. Ja, Ja. hun er fandme stærk. Ja, okay. Hun træner også rimelig til. Hvor mange kilo er du? 2 kilo, ikke? Ja, 2 kilo. Jeg fuck, mand. Jeg kan ikke engang løfte en halv kilo. Nej, jo. Ole, lad være med det. Det skal vi sgu ikke prale med nu. Nej, undskyld. Du skal ikke prale med det. Nej, jeg er ikke for en stærk. Nej, det kan vi i hvert fald ikke, Ole. Nej. Jeg kan i hvert fald godt mærke det på cyklerne. Godt, man kan lide mine muskler. Ja. Ja. Jeg får 5 år i ryggen. Jeg tror snart, vi er færdige. Skal vi ikke bare sige farvel nu? Ja. Jeg håber sgu, I nød i aften. Ja. Det skulle nok handle lidt om alt muligt sjovt. Sommercloses, sunglasses, Ole, damer, hvad ved jeg? Cykler. Cadel Evans, alle Franske kartofler. fra Frankrig. Det var altså ikke sjovt, hvis de var fra Spanien, fordi så skulle de hedde spanske kartofler. Det giver jo ikke mening med, Ole. Nej. Ja, okay, vi siger pænt farvel derhjemme. Og hils Kaj og Andrea. Ja.